Spørgsmålet er, om det coronakrisen i det hele taget vil påvirke os på længere sigt. Altså, jeg tror, at hvis det er noget, vi ser en gentagelse i, så bliver den jo nødt til at påvirke os. Men ellers så tror jeg, at vi som mennesker er ret hurtige til at falde tilbage og glemme. Og så tror jeg egentlig, at den udvikling, vi har set desværre med min migration fra land mod by, vil fortsætte mange år endnu. Og det er jo også et globalt fænomen. Det er jo ikke kun i Danmark. Det sker over hele verden. Hvis man skulle begynde at flytte fra byen til landet, og til trods for, at der er stor forskel i huspriserne, så er de landsbyer og de boliger, man ligesom har forladt i udkanten og i landområderne, det er ikke nødvendigvis det, der søges, hvis man flytter fra byen. Og her tænker jeg både på tilstanden af den boligmasse, jeg tænker på størrelsen af boligerne, og jeg tænker på deres placering, som ligesom er blevet skabt ud fra et helt andet grundlag, end det, man søger, hvis man skulle flytte på landet igen. Hvis man ser på, hvad der er til hinder for, at man flytter tilbage til de mindre byer, det er nok for mig at se, dels er der de økonomiske forhold med, at man ved ikke, om ens investering den i virkeligheden holder. Man ved ikke, om man måske er klar til det i virkeligheden. Måske det er noget, man har lyst til at afprøve. Og derudover, så tror jeg faktisk, der er mange, der drømmer om et liv på landet. Også måske lidt ud fra en romantisk tankegang. Og det er måske ikke lige det, man finder, hvis man kigger i affolkningsramte landsbyer. Derudover er der uendeligt stort spring fra at have en holdning til noget og en drøm om noget, til egentlig at omsætte det til handling og rent faktisk gøre det. Fordi man kan se på børnefamilier osv., de kigger på, er der skole, hvor kan vi handle? Og før man ligesom kan sige, at den økonomiske ulighed og også i forhold til det infrastrukturelle er på plads, så tror jeg, det stadigvæk er lidt svært.